løg. Ja, vi filmede lige med sidste afsnit, eller sådan, lige fordi det blev lige nu så godt til haft, fordi det begyndte at blive en nat. Og jeg tager de her ting her. Nu en strange ting her, jeg har fået. Ja, det var fordi min mor bankede på, og så et eller andet noget vasketøj, og det ville jeg ikke lige hilse med. Så ja. Men nu har vi en video, og det er episode 2. Regner med. Jeg kan på det. Jo, det er der 2. Fedt. Jeg tror, min første afsnit er Crisis Adventure. Nam. Så ja. Jeg tror faktisk, det er det. Skal vi se, jeg skal have det her. Plus de der 2 chests og det der. Så jeg skal nok klar til at bygge den. Shelter, og den bygge ting, så jeg kan komme hurtigt op igen. Det her afsnit her, det bliver nok lidt kort. Det er jo hverdag, så jeg skal tidligere op i skole i morgen, så bliver nok ikke så langt som de andre. Men ellers tilslutter jeg dem bare sammen til nogle andre. Det finder jeg ud af, men ja. Død Peggy. Mistede det første halve liv. Midt af den. Okay, her kommer surprisen. Jeg har en mod på, hvor jeg kan sådan gå til Goblins Villagers, eller Villages. Og sådan har vi lige fundet lige nu, så det bliver Chris' første sindssyge hovedkamp. Det er nok lidt svært med, fordi jeg ikke har så gode våben eller noget armor. Jeg skal nok klare den. Jeg er stolt af mig. Nej, det giver mig det der. Jeg klarer den nok. Så skulle jeg sagt det, tror jeg. Og hvad? Jeg kan lige præcis lave et Iron Sword. Fuck, hvor nice. Fuck, hvor nice. Det er egentlig ikke mere, jeg skulle bande. Det er min normalt, så siger fuck. Ja. Du. Giv vi noget. Nej. Normalt. Pisse, nu har jeg sikkert gjort mig sådan væk. Oh shit. Shit. Got it. Lad dig. Oh shit. Fuck. The great fucking thing. Oh god, it's stalking me. Okay. I'm going to die. I'm going. Undvind. Oh god, hell no. Okay, jeg laver lige sådan en hurtig seng. Okay, det lægger lige nu for mig. Oh god. Sikkert fordi jeg lige... Nå, det lægger nok lige lidt. Fordi der er den fejl. Fordi jeg er i gang med at downloade en video i det program. Så. Det lægger sådan lidt. Okay, og så begynder der at regne. Kæft, det var det samme her. Jeg er ikke fuldstændig glad, at vi skal 3. Dejligt! Men okay, jeg er fuldt healed, og jeg går i krig med. Tak. Ja. Wow, shit! Hvor mange af dem her er der lige, mand? Virkelig ikke lige de her små fyre. De er virkelig hard og nok. Goblin Flash. What the dick sauce? What the fuck?
Oh, hell no. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Så jeg strafter det her, mand. Jeg ved, man kan lave noget armor ud af. Oh, shit. Ej, det er small guys. Og jeg vil færdig med heller ikke dø. Oh, shit, man. Okay, jeg har fået en pil lige på siden af ansigtet. Jeg kan lave leather boots. Wow. Kan jeg lave nogle forskellige farver? Kommer an til nogle farver af. Ew. Satin move. What the fuck? Hvorfor ligner det dig? Okay, what the? Hvorfor er det der Iron Boots? Fuck, klamt. Det der, det var bare klamt. Håber godt nok ikke, det er sådan en spawner, de har. Holy shit, de er mange, mand. Holy! Ham der skal kræfte mig op og slås med. Ha! De tager hinanden, gør det? Kom så, attack hinanden. Thank you very much. I'm fucking going to die. Don't come closer. I'll kill you with a spoon. Nå, det her, det var vist alt for den her episode. Eller ikke for den her episode, det kan jo være, der kommer lidt flere, fordi det failede sådan lige så starte med. Men håber I noget video. Og ja, vi ses senere. Oh my god, I killed it. Fuck, kill it. Ja, I ved godt, jeg dræbte den der store, den der hoppede mega langt også. Droppede for en diamond. Og det er en golden apple og sådan det der. Fuck nice, det her kommer altså i episode 2. Så. Fint. Hvorfor nævnte jeg det? Nå, fuck det. Men nu ses vi. I morgen. Eller. Jeg snart. Nej, okay, fint. Vi ses i næste afsnit.